Hvis man kommer til et sommerhus, og der ingen strøm er, eller man er i sommerhuset, og man lige pludselig mister strømmen, så tjekker man sit HFI-relæ som det første. Hvis den er i 1, så er der ingen kortslutninger, så må man finde ud af, om det er en overbelastning på en sikring. Hvis den er i 0, som her, så slår man sine sikringsgrupper fra, en for en, slår sit HFI-relæ til igen, så den står på 1, og så kan man en for en slå sine sikringsgrupper til, for at finde ud af, hvorhen problemet ligger. Nu har jeg slået alle dem til, så nu ved jeg, at problemet ligger der. Slår jeg så den til, og der er strømudfald med det samme, så slår vi den fra igen, sætter strøm på HFI-relæet, og så ringer man til bureauer. Du kan møde 2 forskellige typer keramisk sikringer i sommerhuset. Den her type og den her type. Den ene type keramisk sikring har et lille glasøje, så man kan kigge ind, om den er sprunget. Det er ikke altid, man kan være sikker på den måde, så man slår lige strømmen fra, ned på 0, åbner en lille skuffe ved at trykke den ned og trække den ud. Og så kan man løfte sikringen op og kigge ind i enden af den. Og når den sidder fast derinde i, sådan en lille grå eller rød en, så er sikringen i orden. Ellers så skal den skiftes med en ny. Putter sikringen ind i skuffen igen, trykker skuffen ind og trykker op. Og så slår man strømmen til igen, så den står på 1. Her har vi en anden type af de keramiske sikringer. Og når man skal tjekke dem, så trykker man på 0, skruer sikringen ud, og tjekker sikringen. I det tilfælde her, der er den sprungen, så skifter man den med en ny. Og sørg for, at den er skruet godt ind, og tryk på 1. Her er 2 sikringer. Den øverste er sprungen, og den nederste er i orden. Når du skifter sikring, så husk at vælge en med samme ampere. Det her er så en automatsikring, og den skal altid stå i 1 og være trykket op, når den er slået til. Man kan også få en automatsikring, hvor den er rød hernede og står on. Og når man slår den fra, så er den grøn, hvor der er 0 her, og der står der off. Her skal man ikke skifte noget eller tjekke noget. Der skal man bare sørge for, at den er slået op. På 1, så er der strøm. Hvis den altid falder ud, lige snart man har trykket den op, så er det fordi, man bruger for meget strøm. Og så må man pille nogle elapparater fra derinde. Det kan typisk være en elkedel.